Targo her, han er en Levitt Bulldog, og han er 2 år gammel, og han har egentlig et issue med nogle hunde, som godt han kan stå og gø af og alt muligt andet. Nu har vi trænet ham rimelig længe. Han skal være her i 4 uger, og vi har trænet ham i 2,5 uge nu. Omkring selvfølgelig alle de her 6 øvelser, dem kunne han godt i forvejen, men vi har også trænet ham sammen med andre hunde, som I kan se her nu. Der er 2 små, og så er der en enkelt stor, og så er der nogle løse heroppe på gårdspladsen, som egentlig er der. Prøv at høre. Det, der ligger i det, det er, at når vores hunde får for lidt, uanset hvad, hvis du får for lidt, hvis jeg får for lidt, hvis hundene får for lidt af et eller andet. Grunden til, at jeg synes, det er hyggeligt at gå i Tivoli en gang om året sammen med familien, eller 2 gange om året, det er, at jeg ikke kommer der oftest nok. Så, det er fedt, og det vil jeg gerne. Og så får man den der, man skal nå det hele på en gang. Hvis nu jeg kommer i Tivoli hver uge, hver fredag, så var Tivoli ikke lige så stort. Altså det har ikke, eller Barken, eller hvor vi skal hen, så har det ikke den samme virkning. Og det er lidt det, jeg godt vil, at det er, at vi får puttet ind i vores hunde. Jo mere, at vi giver dem det her med andre hunde, så forsvinder det her med, at de er sure på andre hunde. Fordi de lærer at navigere i andre hunde. De her 2 hernede, de er jo ikke nogen legefætter sammen med kundehunde. Fordi det gider de ikke. De er Jack Russler. De er trænet til nogle andre ting. De er trænet til, at når hunden er sure, så skal jeg holde afstand og gøre de her ting. Når jeg så skal til at, han skal til at lege, altså til at lære at lege, så skal han til at lære, at nå, men der er nogen, man godt kan hygge med. Hende der kan man godt, Ivi derovre, hende kan man godt lige hygge lege med. Og det kan man også med nogle af de andre hunde, vi har. Men de her hunde, de her 2 små, de gider ikke at lege. Men det betyder jo, at andre hunde, din hund, der findes jo egentlig 3 niveauer, fuldstændig som jeg fortæller om det med valpe, grunden til, hvorfor vi skal gøre det med valpe, som vi gør. Der er egentlig 3 niveauer, som vores hunde de er i, 3 stadier. Og det er, at enten så er de A, B eller C, altså 1, 2 eller 3. Og det vil sige, der er nogen, de gider godt lege. Så er der nogen, der siger, nej, de siger fra. Nej, men jeg gider sgu ikke at lege. Og så er der nogen, der ignorerer. Altså, det er de 3 ting, der er. Og vi har alle 3 dele i vores hunde. Og det er det, vi lærer jeres hunde. Det er, at den skal lære at se den andens hundesprog. Hvad er det, den gider? Altså, gider den lege? Ignorerer den? Eller siger den, skrid, jeg gider ikke lege med dig. Og den skal jo acceptere alle 3 ting. Kan man sige. Det skal vi jo også som mennesker. Vi skal jo også... Hvad så skal jeg? Sidder bare der og kigger for en, ikke? Det er øvelse 1, det her. Den skal han selvfølgelig have for, det er klart. Og han gør det godt. Vi skal jo selvfølgelig også som mennesker acceptere, når folk de siger nej til os, at det gider jeg ikke at være med til. Ja, du skal da have en flødebolle. Nej, jeg gider ikke have en flødebolle. Så kan du ikke bare stoppe den der flødebolle ind i flaben på dem. Altså, sådan er det ikke. Eller sige, det skal du. Men vores hunde skal lære at navigere i alle 3 ting. Det vil sige... Nogen, der ikke gider, så lad dem være. Nogen, der ignorerer, så lad dem være. Så find dem, der godt gider at lege, som hende der, og som nogle af de andre, vi har, som hvor at de kan lære legen. Nu er han der så i 4 uger, og skal egentlig lære legen også. Nå, det er hyggeligt at lege og alt det her, og gå pænt og alt det her, det skal han selvfølgelig også. Så derfor så er det også, at vi bare går tur sammen med mange hunde. Det vil sige, her der er 3, andre gange går vi med 5, og nogle gange går vi med 2. Sådan så han egentlig også får det her med, at når man går med 5 og 6 hunde. Tak. Når vi går med 5 og 6 hunde, så kan de ikke udvælge sig en hund, de kan blive sure på, så det har de lidt sværere ved. Men når vi kun går med 1 hund, for eksempel hende der og ham der, så er der jo kun hende at blive sur på, eller lege med, eller ignorere. Og det gør det næste skridt, kan man sige, på vejen. Ikke? Så nu går vi egentlig bare en tur, og så kalder jeg lige Ibi ind. Ibi, kom. Så hun lige kommer ind her. Ja, der må gerne ryge for solen, skat. Så går vi en tur, og så beder jeg dem om at gå plads. Og så siger jeg egentlig bare til dem alle sammen, kom plads. Plads. Og så går vi stille. Det gælder også dig, dreng. Kom, plads. Tak og plads. Så går vi stille, lige så stille og roligt. Fordi han vil gerne gå hurtigere end det her, men det er ikke, han skal lære at følge og egentlig bare være der. Så derfor går jeg langsommere end hans tempo. Ikke? Og det er den måde, vi lærer det på. Det er det her med, at vi bare går sammen. Ibi, du må gerne komme herop, skat. Tako. Belønner jeg ham lidt for at gå her. Altså ved siden af, ikke? Så går vi bare nedad her. Gør ikke, når han går lidt væk. Honey, jeg smiler. Honey. Så går jeg den anden vej. Nu vender jeg om.
han skal lige have lov at gå på toilettet. Ikke? Jeg kan sige til jer, at i går var jeg ude at træne sammen med ham, sammen med 8 andre hunde, jagthunde. Og de var på jagt. De var faktisk på jagt her. Og hvor vi var ude og stalkede dem. Jeg stalkede egentlig de andre hunde, forstået på det, og menneskerne også. Sådan så han egentlig bare sad og kiggede på det. Altså kiggede på, hvad er det, de andre gør? Fordi de var meget begejstrede, de skulle ud og arbejde. Der var kun én ting, der talte i hele verden. Det var at komme ud og få de her fasaner og hvad der ellers er, af ting og sager op. Ikke? Lige nu lader jeg ham rent faktisk snuse, altså til Ibi og... Honey, smiller, kom. Kan se der? Kan I se der? Der kom en lille leg op i ham der. Fordi de var i bevægelse, så siger han, jeg vil gerne lege med dem. Og prøv at høre, det er jo fint, at han gerne vil lege med dem. Det er cool. Det er rigtig godt. Men han stoppede det hurtigt, ikke? Honey, jeg smiller, kom. Så går vi bare den anden vej, lige så stille og roligt. Og han står hen ved Ibi der nu. Som også er en livet bulldog, jo. Og det her, det er jo det, vi gerne vil have på den lange bane. Det er jo, at hundene egentlig bare kan gå og være sammen. Og egentlig også være løse og komme, når vi kalder på dem og alt det her. Lige nu har jeg kun 2 meters line på ham. Andre gange træner jeg ham med 10 meter, ikke? Kom. Kom, dreng. Tako. Kom, plads. Jeg er lige ved at falde her. Kom, plads. Der, sådan. Så det der med at give dem for lidt, det må vi ikke. Det handler om, har du en udfordring, så er det det, vi bliver nødt til at træne på. Altså når vi har trænet de 6 øvelser på plads, og de ligger der, og de ligger der, når der ikke er stimuli på, og de ligger der, når der er stimuli på en lille afstand på 5 meter eller sådan noget. Ikke? Og så skulle vi gerne kunne alle de her ting. Og så kan I begynde at gå tur. Endelig, kom ud. Find nu nogen ude på Facebook, I kan gå tur sammen med. Det skal ikke være surhunden jo, altså. Men det gør ikke noget, jeres hund er sur. Men gå tur med dem alligevel, som nogen, der godt vil. Så går I bare på den afstand, som vi er nu. Der er 3 meter hen til kameraet, eller 2,5 eller et eller andet. Ikke? Så de er egentlig for rigeligt af det. Så de bliver mættet i det. Det er det, det hedder. Altså, eller det, det handler om, det er, at de bliver mættet i egentlig bare at være der. Ikke? Og det er det, jeg vil opnå med ham nu. Han siger, nå, men det er der bare, så det er det. Det er jo ikke, fordi jeg holder ham i kort snor, eller siger, han ikke må. Det må han gerne, for det er en del af hele læreprocessen for ham omkring det her. Så husk nu at give jeres hund nok af andre hunde, så får vi ikke de issues. Det ligger bare helt fast. Så jeg vil træne lidt videre og gå lige en tur hjemad, fordi der skal jeg også op og møde nogle hunde heroppe. Kom, dreng.